alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. Før vi går i gang med videoen, skal jeg huske at sige, at den her video er betalt og præsenteret af Red Barnet, hvor vi sætter fokus på noget, der hedder Slet Det, som en organisation, som hjælper folk, der er blevet krænket online, blandt andet i form af nøgenbilleder. Det her bliver en meget personlig video for mig, da der er rigtig få mennesker, der ved det her. Jeg har ikke rigtig snakket om den her historie før, fra start til slut. Det var helt tilbage fra, da jeg var 13 år, lige knap 14. Jeg havde en kæreste på det tidspunkt, som var et par år ældre end mig. Det var min første kæreste, og det var meget nyt. Han havde taget et billede af mig, der var meget intimt, da jeg var let påklædt. Og jeg var selv opmærksom omkring, at han havde det her billede, da han viste mig det, efter han havde taget det. Og jeg grinte lidt af det, og jeg tænkte ikke rigtig mere over det. Jeg havde flere veninder, der var nogle år ældre end mig, som sendte billeder til fyre, de så, eller kærester. Så jeg tænkte, at det er meget normalt, og selvfølgelig skal han have et billede af mig, fordi vi er kærester. Så det var overhovedet ikke noget, jeg tænkte mere over. Vi endte så med at gå fra hinanden, da jeg var omkring de 14 år. Jeg havde igen slet ikke det billede i tankerne. Jeg havde faktisk helt glemt, at han havde det her billede. Jeg tænkte også bare generelt, at hvis han har noget med mig på hans telefon, så vil han selvfølgelig slette det, fordi vi ikke er sammen længere, og det er ligesom et gammelt kapitel, og vi er begge to kommet videre. Nogle måneder efter vi gik fra hinanden, var der en fyr, som jeg ikke kendte, der sendte det her billede til mig gennem Facebook. Jeg kan tydeligt huske den dag, jeg modtog billedet. Jeg gik fuldstændig i chok, og jeg tror ikke rigtigt, det gik op for mig, hvad der lige var sket. Og jeg tror, at hele situationen var så urealistisk. Og da det faktisk gik op for mig, at der var et andet menneske, der havde det her meget intime og grænseoverskridende billede af mig, der brød jeg bare fuldstændig sammen. Og det mærkelige var, at jeg havde overhovedet ikke noget had i det sekund mod min ekskæreste eller den person, der havde sendt det til mig. Jeg følte bare øjeblikkeligt skam, og jeg var flov. Og jeg følte, at nu havde den her person havde noget så personligt med mig, og følte, at han havde en eller anden magt over mig, i og med, at han havde det her billede. Jeg kan også huske, at han skrev, haha, er det dig på det her billede? Og når jeg tænker tilbage nu, synes jeg, at det er så uhyggeligt, at et andet menneske kan have det sjovt over, at der er blevet delt sådan et billede af mig. For hvad hvis det var en, du kendte? Hvad hvis det var din søster, eller det var dig selv, der havde fået delt det her billede? Har du så synes, det var sjovt? Og fordi han ikke havde nogen personlig relation til mig, der tror jeg virkelig ikke, at han havde nogen idé om, hvad det faktisk betød herinde for mig, i det sekund, han havde sendt det billede til mig. Mine følelser var ekstremt overvældende, og det føltes bare, som om jeg havde fået jordens største mavepuster. Og jeg havde bare lyst til at lægge mig under dynen og bare ønske, at det bare ikke var sket. Jeg tror, at det hele virkede rigtig urealistisk. Smerten og skammen over hele scenariet var så uhåndgribelig, at jeg valgte at tage alle de her følelser, den her skam, i en eller anden boks, og så bare lagde det på hylden og sagde, at det ikke skete. Jeg kunne huske, at jeg svarede fyren, at det ikke var mig. Fordi igen, jeg overbeviste mig selv om, at det er ikke mig på billedet, det er ikke sket videre. Fordi at alt det, der gik igennem hovedet på mig, alt det, jeg følte, det var simpelthen for meget for mig. Det var meget, meget nemmere at sige, at det slet ikke skete. Og det her billede, det findes slet ikke, og videre i livet. Det havde selvfølgelig en kæmpe påvirkning på mig, og når jeg tænker tilbage, så har jeg jo på en eller anden måde prøvet at arbejde imod mig selv, og hvad jeg egentlig har følt. Og igennem flere måneder, siden han sendte det første gang, var der faktisk flere fyre, der sendte det her billede til mig, som jeg igen ikke havde nogen form for relation til, og det blev bare mere og mere skræmmende, uvidende omkring, hvor mange der egentlig har det her billede, og hvem der har det her billede. Hvad hvis det her billede bliver sendt til nogen, jeg kender? Hvad hvis det bliver sendt til skolekammerater? Hvad hvis det bliver sendt til min familie? Og det var en konstant bagtanke, jeg havde, jeg prøvede at lægge låg på, og jeg prøvede at distrahere mig selv for. Det med at føle, at der var andre mennesker, der havde en eller anden magt over mig, og ville sende det her billede med intentionen om at gøre grin med mig, og få mig til at føle mig flov. Og det sørgelige var, at det lykkedes dem. Jeg var så flov, og jeg skammede mig så meget, og mit selvværd gik herned. Det her billede blev cirka sendt til mig adskillige gange hen over et år. Og jeg tror, at alle følelserne ophustede sig så meget, at jeg nåede til et punkt, hvor jeg fuldstændig brød sammen. Da jeg nåede til det her punkt, der havde jeg fået en ny kæreste, som var der, da jeg ramte det punkt. Ja, alle de følelser, jeg havde og havde haft, bare kom frem på én gang. Og det var det værste af det hele. Og han var selvfølgelig, hvad sker du, Sofia? Hvorfor reagerer du sådan her? Hvad er det, du er ked af det over? Og igen tænkte jeg, jeg kan ikke fortælle ham det. Vil han ændre hans syn på mig? Vil han se ned på mig, hvis jeg fortæller ham det der lige så meget? Fuldstændig tilbageblik på den gang, da det faktisk skete. For jeg kan ikke fortælle mine forældre det. Jeg var 13 år gammel. Hvad ville de tænke? Jamen, de ville sige, Sofia, hvorfor er du så dum, at du sender sådan nogle billeder? Ej, vi havde ikke troet, du havde været den type. Men det har i realiteten ikke haft noget med det at gøre. Jeg har haft et forhold,
og tillid, så stor tillid til et andet menneske. Hvorfor er det på nogen måde min skyld? Det er et andet menneske, der har brudt min tillid. Det er et andet menneske, der har gjort noget med intentionen om at såre mig og sætte mig i den position, jeg kom i. Jeg tror, noget af det, der frustrerer mig allermest i dag, det er de mennesker, der har sendt det videre, og de mennesker, der har skrevet til mig med ingen relation til mig. Bare de der ord der, haha, at nogen har haft det sjovt over min smerte. Den dag i dag, der har jeg fundet fred med det. Jeg er videre, og jeg føler ingen form for skam. Og jeg har faktisk 100% meget mere ondt af de personer, der har gjort det, fordi det siger så meget mere om dem, end det siger om mig. Og jeg er vokset så meget som menneske nu, og hviler nok i mig selv til at kunne sætte det på hylden og ikke lade det påvirke mig mere. Så ved jeg, at der er så mange andre unge mennesker derude, hvor der er så mange andre mennesker, som har det, ligesom jeg havde det dengang. Helt det, der har været så svært med alt det, der er sket. Og det, der faktisk egentlig gør mig mest på nu, og gør mig mest ked af det nu, det er det med ordet krænker. I så mange år, der tænkte jeg, min ekskæreste, han er krænkeren. Men gennem årene har jeg også lært, jamen hvad med dem, der har udnyttet, at de har haft det her billede, og sendt det videre, og brugt det mod mig. I det sekund, de gør det, i det sekund, de sender det videre, i det sekund, de bruger det mod mig, er de lige så vel en krænker, som min ekskæreste var. Og jeg ved, at der er rigtig mange mennesker, som hvis de modtog sådan et billede, og lige var sammen med deres bedste veninde eller bedste ven, og lige viste, ej, har du set det her? Ikke lige tænker over det, fordi de tænker, jamen jeg viser du bare lige til min bedste veninde. Hvordan vil du have haft det? En til person, der har set det her billede af mig. Og det kan godt være, at du bare lige har vist det til en anden, eller bare lige sendt det til en bekendt. Men den her person er med til at cirkulere det her billede rundt imellem en masse mennesker. Og jeg tror, at i og med, at man måske ikke har haft et tæt bånd, eller har nogen form for relation til den person, ikke kan sætte sig ind i konsekvenserne, det har haft for mig. Og det bare har været et eller andet billede af en pige. Og jeg håber virkelig, folk, der modtager de her billeder, kan være sympatiske nok til at slette det. Og sige, jeg vil ikke være en del af det her. Og sætte sig i andre menneskers sko og tænke, hvad hvis det var mig på det billede? Hvordan ville jeg så have, at jeg agerede i det sekund? Da jeg lærte til slette det, blev jeg utrolig berørt over, at der er nogen derude, der tilbyder sådan en form for hjælp til andre unge mennesker. Fordi jeg følte så meget skam dengang, så følte jeg ikke, at jeg havde nogen at snakke med dem. Og der er så mange ting, som jeg kunne have gjort og ageret anderledes dengang, og fået noget hjælp og snakket med nogen om det. At jeg havde kunne være der, hvor jeg er i dag, meget før. Og jeg håber af hele mit hjerte, at hvis der er nogen af jer derude, der går igennem noget, som jeg har været igennem, eller har været igennem noget, at I kan bryde den grænse, åbne op omkring det og snakke om det. Der er ikke noget at være flov over. Det er aldrig nogensinde din skyld. Det er ikke så lang tid siden, jeg fortalte min mor alt det her, og var faktisk meget positivt overrasket over, hvordan hun reagerede, og hvordan vores samtale gik. Derfor følte jeg også, det var rigtig vigtigt at sætte fokus på, hvordan min mors reaktion var, og skal bidrage til den her video. Så jeg har derfor tænkt mig at tage til København, hvor jeg for anden gang nogensinde skal snakke med min mor om det. Kommer til at have en meget personlig snak, og snakke om nogle ting, vi ikke har snakket om før. Så jeg synes helt klart, at jeg skal blive med at se med i videoen, og så vil jeg tage til København med min mor. Så ja, masser af kærlighed. Nå, jeg har min mor med nu. En af de største elementer i at have været igennem det her, det er klart, man går igennem det alene. Og det, jeg tror, at det kan også påvirke en rigtig meget, at man ikke har nogen at snakke med, især en, der er tæt på en. Og jeg har altid haft et rigtig, rigtig godt forhold til min mor. Omkring da jeg blev 15 år, fik vi det forhold, hvor jeg fortalte hende alting. Ja. Altså, der er intet filter der overhovedet. Nej. Nej, overhovedet ikke. Og jeg tror, at dengang tilbage, der var det ikke fordi, at vi ikke havde et godt forhold, hvor vi ikke kunne snakke om tingene, men det var skammet mig meget på en eller anden måde. Ja. Og jeg tænkte, at det var ikke nødvendigt, at du fik det at vide. Jeg var rigtig bange for at få den der, ej, hvorfor har du gjort det? Så nærmest bange for at blive dømt på det, og være bange for, hvordan din reaktion ville være. Og måske ikke lige forestille mig, okay, nu kommer jeg til min mor, nu får en masse støtte, men så har jeg været rigtig negativ omkring det, og hvordan kommer hun til at reagere? Hvad kommer hun til at synes om mig? Jeg kan godt forstå, at det er svært at snakke om. Selvom det ikke er rart at høre, hvad du har været udsat for. For det er jo nærmest et overgreb, ikke? Du har jo ikke indvilliget i noget som helst af det. Men det, der faktisk gjorde mig mest ked af det her for nylig, det var, at du ikke havde sagt det til mig. Hvordan tror du, du havde reageret, hvis jeg fortalte dig det dengang? Jeg har jo sådan et billede af, hvordan jeg tror, du har reageret. Altså, det er jo svært at sige, hvordan jeg ville have reageret. For man kan, også sige, at jeg var 13 år gammel. Ja, altså, jeg ville have været rigtig, rigtig, rigtig vred på vedkommende, som havde udsat dig for det her, og jeg havde kontaktet ham og konfronteret ham med det. Altså, det jeg ville have pointeret, og altså, det ved jeg ville,
have gjort, det var at gøre det klart for dig, at du har ikke gjort noget forkert. Det er ikke dig, der har gjort noget forkert. Og støttet dig i, at det ikke er i orden. Ja. Det, der er blevet gjort, at der er blevet sendt det her billede rundt. Altså nu er vi jo inde i den her MeToo-periode. Mm. Selv voksne mennesker, Sofia, har gennemlevet det, du har gennemlevet som 13-årig. Har de op gennemlevet som voksne mennesker også. Altså skam er også, det ligger så dybt i os. Der er også rigtig mange, altså piger for eksempel, der er blevet voldtaget. Der ikke kommer ud med det, fordi det var også min fejl. Fordi jeg gik jo med ham hjem, eller jeg havde jo også næsten ikke noget tøj på, eller... Kan du følge mig i det? Ja. Altså, jeg har den følelse nu, at jeg virkelig inderligt i mit hjerte håber, at hvis der er nogen derude, der har været ude for noget lignende, eller forfærdeligt nok kommer til at være ude for det, at, at de kan se eller lære af, at den måde, at du håndterer det her nu, og den måde, vi kan snakke om det på så naturligt og så støttende, og komme ud med til forældre, og man kan sige, jeg ved godt, at det ikke er alle, der har et forhold til sin mor eller far, som vi har. Og det er jo så her slet, det kommer ind i billedet. At der har man jo mulighed for at komme over til en rådgiver, hvor at det er anonymt, og man får lov til, okay, jeg kan godt mærke, at jeg er ikke i stand til at komme til min mor eller far lige nu, men jeg har brug for hjælp, og jeg har brug for nogen at snakke med. Ja. Men jeg tror også i og med, at man måske kan starte ud med at snakke med en rådgiver og nogen, der kan forholde sig til det og kender til det, ja, at det kan være et rigtig godt springbræt til at kunne formulere det til nogen, som kender en. Præcis. Fordi så har man selv fået det ud, altså man har sat ord på det, så er det ligesom kommet ud. Ja, lige præcis. Så kan man bedre forholde sig til det. Ej, og finde ud af, at det er måske ikke så farligt, og man bliver hørt uden, at der er en løftet pegefinger. Fordi den der løftede pegefinger, det er det værste, man kan få, hvis det er, at man endelig åbner og sætter ord på ting. Ikke? Aldrig være dømmende. Det er det værste. Det gør, så har man aldrig lyst til at åbne op igen. Men noget, jeg også tænker faktisk over, det er, at hvis jeg havde gået til dig først og kommet ud med det her og grædt og fortælle og havde fortalt dig hele historien, og du så kendte til slet det, så tænker jeg, så havde du sikkert også. Ja. Havde du så ikke tænkt, at jo, det har været en god... Lad os kontakte dem. Jo, helt sikkert. Men jeg tror faktisk også, at det er lige så vigtigt, at man som forældre også ved, ja, at det her det er tilgængeligt. Fordi at man kan måske også... Der er nogen... min mor, du er super god til at kunne håndtere sådan nogle situationer. Men jeg ved, at det er der rigtig mange forældre, som ikke rigtig, du ved, kan stå i en situation. Jeg er her, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal forholde mig til det. Og have den mulighed for at kunne kontakte nogen, som kan hjælpe med situationen. Ja, og plus at de kan måske vejlede til, hvordan man skal kunne tale med sine forældre om. Og omvendt, ikke? Jo, og omvendt. Fordi jeg kender selv rigtig mange veninder og venner osv., som så har jeg været igennem et eller andet, som har mindet om noget, en veninde har. Og så siger jeg jo, gå til dine forældre, fordi at det er jo noget, jeg altid har kunnet med dig. Så det er jo det, jeg forholder mig til. Men så har de så stået, jamen det kan jeg ikke, fordi at jeg har prøvet at tage noget lignende op før, noget personligt, med min mor eller far. Og det kan de ikke håndtere. De sætter låg på det, og de siger, at det er ikke sket. Og, ja, det har vi faktisk også haft snak om med flere af mine veninder, hvor de har snakket med dig om det. Ja. Hvor de har haft behov for at snakke med dig, fordi de ikke har kunnet snakke med deres forældre om dem det. Derhjemme. Og lige præcis det, og det er... Og det er så her, jeg tænker, at det er så vigtigt, at man kender til det her. Og det er så vigtigt, at man virkelig udnytter det. Og ikke tænker, det kan jeg ikke, fordi jeg føler skam. Men også tænker, prøv at her. Jeg skal ikke lægge låg på det her, fordi at senere hen, så kommer det til at tære en, ja, meget mere, som det gjorde med mig. Men det er også det der, når man først lægger låg på sådan en voldsom ting, ikke? Så er det ligesom, så breder det sig som ringe i vandet. Fordi så lægger man lige pludselig låg på en masse andre ting, og så på et eller andet tidspunkt, så brænder lokummet. Altså, så kan man ikke holde låget længere nede, vel? Jeg synes også, det var meget fedt egentlig lige at snakke om det igen. Ja. På en eller anden måde. men i hvert fald, jeg håber, jer derude, der måske kan lære af, at det er sgu ikke så svært at sætte ord på. Det kan det godt være, men I er nødt til at prøve. Ja. Og så ved at prøve, finder I ud af, at det ikke altid er lige så svært, som man tror det er. Præcis. Det var meget bedre sagt, end det jeg lige sagde. Men det var i hvert fald alt for den her video. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I følger med. Tusind tak til alle jer, der så hele videoen igennem. Slet deres hjemmeside vil være linket ned i beskrivelsen. Og så vil der også være et link til den kortfilm, de har lagt op. Pas på jer selv og hinanden.
Og så pas på jer selv og hinanden. Og masse kærlighed. Og også husk at hoppe ned og like videoen, hvis I godt kunne lide den. Og så abonner, ikke mor? Jo, skal de det abonnere? Gør jeg. Abonnerer du også? Jeg abonnerer. Ja, så abonner. Hej hej. Hej.